Hej alle sammen, velkommen til endnu en video. Det er i dag, jeg viser det fyrværkeri, jeg har købt i år. Så vi starter ned fra bunden af. Jeg har 2 pakker Flighty Giga. Grunden til, at jeg købte de her ikke mini, det er fordi, der var lidt for mange, da jeg købte 2 pakker Flighty Mini, så hellere 2 store end 2 små. Så har jeg købt 20 Overload 8 bomberør. Det var egentlig ikke meningen, at vi skulle købe så mange, men de koster kun 8 kroner stykket, og der er 35 gram i, og 5 skud, som næsten alle andre bomberør. Så er der sådan her sortiment Pirate Fireworks, hvor jeg fik 6 sådan her raketter med 20 gram i hver, og så sådan et bomberør her med 35 gram og 5 skud, ligesom de andre. Og så var der også en lille fontæne her med 30 gram. Og så fik jeg tror det er et batteri det her, 49,4 gram krudt. Og så er der lidt her 12 skuds batteri med 80 gram krudt. Og så er der det store batteri her i bakken med 100 gram krudt og 15 skud. Og så har jeg selvfølgelig købt Yellow Power. Jeg havde den ikke sidste år, fordi jeg ved ikke hvorfor. Jeg havde ikke så mange penge sidste år, så ja. Og der er 136 gram krudt og 20 skud. Så har jeg 2 Dramatics med 30 skud og 187 gram krudt. Det er jo bare en klassiker. Grunden til at jeg kun købte 2, det er fordi jeg havde 4 sidste år, så bliver jeg sgu lidt træt af dem til sidst. Så ja. Og så har jeg Airborne for Hjem og Fix. Jeg ved ikke om det var mig, men jeg husker det sidste år, at det var et vinkelbatteri. Ja. Så har jeg så købt en pakke. Sådan, jeg tror det var 299. Der koster, et pakken koster 299, og så kunne man få 2, hvis man betalte 1 krone mere. Er det bare mig, eller til Hansens nye design ret grimt. Det synes jeg i hvert fald. Jeg kunne bedre lide det, der var sidste år. Så har jeg et Shooting Stars batteri. Jeg prøvede det sidste år. Det var ret skuffende, men det passede lige i budgettet, og jeg stod sgu lidt og overvejede det, så jeg købte sådan et her med 32 skud og 131,2 gram krudt. Og så har jeg købt en masse Mega Blitz for til Hansen. Det ved jeg ikke lige. De var ret hygge. Og så har jeg købt et Torpedo, bare fordi den er sjov. Jeg elsker de der hyld der. Med 300 skud og 216 gram krudt. Det er også meget hyggebatteri. Og så har vi det bedste batteri til pengene. Selvfølgelig Hypnotic fra Halsral. Det er bare det bedste af det bedste. Jeg tror også, det bliver mit klokken 12 batteri. Nu når jeg ikke er så gammel, og jeg ikke har budget til andet. Så det var egentlig alt mit krudt. Det er lidt svært at se alt på det her billede, så I kan få et billede lige her. Tak fordi I gad at se med på den her video. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare i næste video.